ikke inden på kongresset. Det bliver både festligt, og så bliver det meget symbolsk også. Er det, Stephanie, at comme il faut? Altså, at den amerikanske præsident på den måde holder fest og vælgermøder? Altså dagen inden indsættelsen? Nej, overhovedet ikke. Nej, men der er jo meget lidt ved Donald Trump, der er comme il faut. Altså, han laver sådan set sine egne regler, og der er ikke nogen tvivl om, at både Trump og hans fans, hans vælgere, de har savnet de her vælgermøder fra valgkampen. Flere af dem, der har fortalt mig, at de har savnet hinanden, og de har savnet festen, og det er på en eller anden måde også for at imødekomme det gensidige savn, at den her Trump-hyldest bliver afholdt i Washington. Fortalte Stephanie Surrugue. Tak for det. Velbekomme. Stephanie Surrugue, altså international korrespondent her i DR. Ja, i morgen sker der noget, der er sket før. Donald Trump bliver altså indsat som præsident i USA. Og det kommer til at lyde, i morgen kommer det til at lyde præcis, som det også gjorde i 2017, januar 2017. I, Donald John Trump, do solemnly swear. I, Donald John Trump, do solemnly swear. That I will faithfully execute. That I will faithfully execute. The office of President of the United States. The office of President of the United States. Ja, et klip fra 2017 og et klip fra i morgen, kan vi sige, fordi det er jo præcis sådan, det også kommer til at lyde i morgen, når Donald J. Trump igen bliver præsident i USA. Det kommer til at betyde et skifte i amerikansk politik fra Joe Biden til Donald Trump, men lige så vigtigt også fra Bidens velkendte måde at gøre tingene på til Donald Trump og hans folks mere uforudsigelige facon. Lone Dencker-Wisborg, velkommen. Godmorgen. Godmorgen, tak skal du have. Du var dansk ambassadør i Washington fra 2019 til 2021, hvilket jo vil sige, at du har været Danmarks ambassadør til USA under både Biden og Trump, eller mens Joe Biden var den, og mens Donald Trump var den. Den her uforudsigelighed, der kommer med Donald Trump, hvordan oplevede du den dengang? Det er jo nok Trumps stærkeste værktøj et eller andet sted, at man ikke ved, hvad han kan finde på. Og jeg oplevede det på den måde, at vi skulle gå til ham og hans administration på en lidt anden måde, end vi har gjort med tidligere præsidenter, hvor man måske typisk, hvis man skulle vide noget om for eksempel amerikansk mellemøstpolitik, så kunne man gå i State Department, deres udenrigsministerium, og spørge en kilde, og så var man nogenlunde sikker på, at det var politikken. Så oplevede vi, at her kunne vi ikke på samme måde være sikre, så vi måtte sørge for at række ud til flere kilder, både i administrationen, det kunne også være uden for erhvervsfolk og andre, for at høre, hvad Trump tænkte, og selv i de situationer kunne man ikke være helt sikker på, at det holdt, på grund af den uforudsigelighed. Så man var nødt til at samle ind flere steder, og så kigge på den samlede pulje, og så... Ja, lige præcis. Så på den måde måtte man dække sig af ved at have flere kilder. Ja. Du oplevede jo også uforudsigeligheden under Trump, da han første gang luftede de her planer om at købe Grønland. Det var mens du var ambassadør. Hvad var det for et arbejde, der gik i gang der? Ja, altså, da vi første gang hørte om det, der må jeg ærligt indrømme, jeg troede lidt, det var en joke, fordi det var lidt uden for den spilleplade, vi normalt spiller på. Men efterhånden gik det jo op for os, at der var alvor bag, og i hvert fald gjorde det jo, da han så aflyste statsbesøget i august. Og der var jeg selv hjemme i København til det årlige ambassadørmøde, og fløj straks tilbage til Washington, og mødtes med hans hold, med hans administration, og oplevede der et fælles ønske om at sørge for, at det her det kun blev et bump på vejen. At vi kunne omsætte den interesse, han havde til noget, som var konstruktivt, og som alle tre parter, altså USA, Grønland og Danmark, kunne se sig selv i. Så når du siger, at du mødtes med hans hold eller hans administration, hvem er det så? Altså, det var både på State Department, Udenrigsministeriet og i Hvide Hus. Hvis at han ville